Jeg har så læst Føtex-Søen. Når I hører ordet Føtex-Søen, så ved jeg godt, hvad I tænker. I tænker, hvad skal det betyde? Og læser I de første 5 sider, tænker I, den skal nok blive god, den her bog. Men skal jeg være ærlig, du bliver skuffet. Og nu sidder jeg sådan der og kigger mistroiske på mig og tænker, er det ikke meningen, at man skal få mig til at læse den her bog? Men jeg vil ikke stå her og snyde jer, fordi jeg synes ikke, den var så god. Men nu skal jeg ikke stå her og kritisere bogen fuldstændig, for der må der være noget ved bogen, der fik mig til at vække min interesse, siden jeg har valgt at holde min tale om den. Men hvad er det, der har vækket min interesse? Bogen Føtex-Søen handler om erindringer. Vi kan alle fortælle sjove historier og pinagtige ting fra vores liv. Og det er det, Lene gør igennem hele romanen. Lene er vores hovedperson og fortæller om erindringer fra hendes liv som andengrads indvandrer, og balancen mellem kulturdannelse og det virkelige liv. Hendes liv er lidt af en pose blandede bolsjer, i det hendes far er fra Egypten, hendes mor er fra Aalborg. Hun bor selv i Høje Taastrup, lidt uden for København. Da hun var lille, ejede hendes far en grillbar, men ejer senere en pølsevogn. Og det er ironisk nok, da hendes far er muslim, og hver dag serverer det her grisekød, men ikke selv spiser det. Og det hele går i samspil med, at Lene hun møder en masse kritik og morskab fra hendes veninder og andre. Det mest sindsoprivende for denne bog er, at forfatteren skriver om sit eget liv. Jeg researchede lidt på bogen og fandt ud af, at bogen faktisk handlede om hende selv. Det her ved man ikke med sikkerhed, men man kan der er en masse tegn i bogen, som gør, at man tror det. Det her gør, at jeg synes, at bogen blev meget mere spændende at læse om. Hun hedder selv Lone, og hovedpersonen har hun valgt at kalde Lene. De 2 navne ligger meget op ad hinanden. Lone har ligesom Lene gået på RUC. De har begge en dansk-egyptisk baggrund, hvor faren havde en pølsevogn og en grill. De har begge arbejdet i Føtex og er vokset op i Høje Taastrup. Og de har også begge 2 fået afslag fra forfatterskolen. Da jeg læste bogen, havde det slet ikke strejfet mig en tanke, at det var forfatteren selv. Og havde jeg vidst det på forhånd, er jeg sikker på, at jeg havde et helt andet perspektiv på bogen. Men hvorfor er det, jeg synes, at bogen var så dårlig til at starte med? Det skal jeg fortælle jer. Jeg kan ikke fornemme eller føle handlingen i bogen. Jeg synes ikke, der er ikke noget klimaks, og hvor springer det hele i luften og bliver spændende og sådan noget. Den handler om hendes liv og hvilke forhindringer hun havde som barn. Og igennem hele bogen har vi en tidslinje, som beskriver hendes liv. Der bliver sprunget i historien, hvor vi hører om hendes barndom og derefter om hendes nuværende liv. Det er en smule kedeligt efter min mening. Der sker intet spændende og nervebrydende, men det er jo bare min holdning. En bog, der handler om at finde sin identitet og finde ud af, hvilken vej man vil gå i sit liv, synes jeg personligt er kedeligt at læse om. Men man har jo delte meninger, og hvis man selv var en anden generations indvandrer, synes man nok, at den var god. Men overordnet set, synes jeg, det mest sjove i den her bog er, at hendes drøm om at blive forfatter erstattes med, at hun bliver fastansat i Føtex. Morskaben i det er, hvorfor Lene ikke bare erkender fra starten af, at hun ikke blev optaget på forfatterskolen, da hun efter 5. forsøg stadig bliver afvist. Afslutningsvis vil jeg gerne pointere, at jeg på ingen måde har haft i hensigt med at nedgøre forfatteren eller bogen på den måde. Jeg har bare fortalt jer min mening om bogen, og at den ikke lige var en bog, der fangede mig. Men jeg synes til gengæld, at det overordnede morskab i denne roman er, at hendes drøm om at blive forfatter erstattes med en ikke så ønsket drøm som fastansat i Føtex. Overordnet set har jeg været meget negativ omkring den her bog, da den ikke vækkede nogen interesse for mig. Men set på den anden side har jeg måske været så negativ omkring bogen, at jeg måske har vækket jeres interesse. Det kan kun I vide.